Det var ikke færdigt, eller hvad? Der skal lige sådan lidt. Spejling i. Hvordan laver du sådan noget spejling? Det er godt. Der bliver det bedst. Mm-hmm. Det er jo vores gamle sofabord. Det er det nemlig. Det har jeg heller ikke glemt. Nå. Det er din mand solgte i en blå avis. Det er godt at tegne. Det er godt at have med i bøger. Ja. Sikke jeg maler udenfor. Det virker godt, det der pløjeri. Det virker nemlig godt, ja. Pløjeri, det er godt. Det var derfor, jeg lige var kommet for sent. Nå, fordi det var vådt allerede. Jamen, det skal gøres, mens det er vådt, så har jeg bare lagt det til side til tørring. Det gælder om at få de fede overgange af. Så jeg simpelthen lave sådan en lille streg her. En lille mahognistreg. Mm-hmm. En fejl i fineren. Eller hvad? Nej, det er sådan en spejl. Oh. En fejl i fineren. Sig nu her, nu går det galt. Ja, ikke? Nej, det var ikke så godt. Så! Vi prøver at se, om det ikke går. Nu er det jo vigtigt, hvordan man tørrer det. Hvordan skal det tørres? Sådan lidt skråt, og ikke for skråt. Lidt, så farven løber ned, eller hvad? Farven løber ned, men ikke for meget. Nej, det var ikke samme som en dråbe. Det er vigtigt, at vinklen er rigtig. Denne kludestol er super god til at forrette af. Jeg synes, der er meget dråbeværk her. Du samler lige lidt af farven op. Ja, jeg synes, der var meget galt.